Så husk at hygge sig, mens man er på studiet også. Ja. Altså, jeg ved godt, altså det der eksamensræs og karakterræs, altså selvfølgelig betyder det lidt på dit første job, men altså husk at nyde, at du lærer, at du har bare kan suge alt til dig, og du får nogle skide gode venskaber for livet, og ligesom så bare husk at nyde det. Altså det er nogle gange så sidder jeg og tænker mig for, kæmpede jeg så meget med de fucking eksamener nogle gange, når jeg kunne bare gå, altså en mindre karakter havde også været god. For jeg blev fanget i den der stemning af, at vi skulle alle sammen være. Sådan, og det, altså, det betyder ikke rigtig noget. Altså. Hvis I lige tager dem her, og så tager dem op under jeres trøjer, så kommer det her. Det er altså også de fedeste opgør, jeg synes, jeg har. Det er dem, hvor du kan ikke se løsningen, når du starter. Altså det hele den her proces med, at okay, vi har et problem, der skal sådan, at, hvordan kommer vi derhen? Og du går mange forskellige veje derhen, men sidst så ender man der. Og det synes jeg, det for mig er virkelig fedt, at man får de opgaver, man kan få lov at være kreativ og sige, altså, udforske mange forskellige ting. Altså, så der ikke er en opskrift på hver eneste opgave, men der er ligesom en metode og en tankegang, man kan anvende til at få løst sine problemer. Jeg hedder Astrid, jeg er 28 år, og jeg arbejder som udviklingsingeniør hos THW Engineering. Altså, vi sidder ved THW Engineering, som er en medical firma, eller medicinsk udstyr. Og vi fokuserer meget på at udvikle, eller vi udvikler teknologier til at kunne måle EEG, altså hjernens elektriske signaler. Så vi forsøger at udvikle, kan man kalde det, wearable teknologier, som du kan bruge i hverdagen til at monitorere hjernens elektriske impuls. Så det jeg primært sidder og kigger meget på, det er det vi kalder øre-EEG, som betyder måling af hjernesignaler ind i ørerne. Vi sidder og kigger på rigtig mange forskellige måder, vi kan udvikle den her teknologi eller apparat, vi er i gang med lige nu. Og så er der ligesom et spor, vi kører i lige for den dag, som du hele tiden følger op på, indtil vi synes, vi har en god løsning. Så det er meget tegnet op i 3D, få det printet, få det testet ind i vores målerum, og så prøve at måle et EEG og få nogle kollegaer til at sidde med det og pine dem lidt med at putte noget ind i deres ører, så kan de sige arv, eller sige, for fanden, altså den kan ikke sidde der, eller sådan. Så det er sådan, jeg er min arbejdsdag lige nu. Så det har været fedt for mig at kunne kombinere det tekniske, men også interessen for fysiologi og kroppen. Altså, jeg synes, det er utroligt spændende, det der med, at du har et menneske og et apparat, der skal arbejde sammen, og hvordan gør man så det bedst? Altså, så, ja. Jeg skrev min mekanikspeciale i bryd i kranspulsåren, den der sidder i halsen, og lavede en brydmodel for det, udviklede en brydmodel for det. Og så gik jeg ud og startede en virksomhed bagefter, der arbejdede med robotter til produktionsindustrien. Har du selv startet virksomheden? Ja, det gjorde jeg faktisk, mens jeg stadigvæk studerede. Jeg var iværksætter og installerede vores første robot, mens jeg stadigvæk tog vores kandidat. Jeg hedder Kasper Hansen, jeg er 33 år, og jeg er administrerende direktør i robotvirksomheden Technicon. Hvorfor noget virksomhed så langt væk fra det speciale, du havde valgt? Jamen, det er rent tilfælde. Jeg troede, at vi skulle lave sådan en rådgivende ingeniørvirksomhed. Jeg havde arbejdet ved R&D faktisk først, og lavet lastberegninger til testudstyr. Det gjorde jeg igennem mit studie og så videre. Og så blev mig og en studiekammerat enige om, at vi skulle da starte en virksomhed. Hvorfor? Altså, vi kan da gøre det samme som R&D. Hvor svært kan det være? Og det forsøgte vi sådan set også på. Og så ind ad døren, der kom der nogen med den her nye Universal Robots fra Odense. Den var lige begyndt at komme i markedet på derværende tidspunkt. Og så spurgte de, kan I ikke installere den her robot? Så sagde jeg, selvfølgelig kan vi det. Hvor svært kan det være? Og det var faktisk ved daglige højtaler. Så vi lavede en robot, der skulle skrue enhederne i højtalerne. Det skulle de skrue i. Og Daly, de er et højkvalitetsprodukt, så de satte krav til, at det her det skulle være på momentstyring. Og problemet er bare, at det er selvskærende skruer i kinesisk limtræ. Så det var tæt på en umulig opgave, vi sagde ja til. Men det lykkedes faktisk, og den har skruet mange millioner skruer i den dag i dag. Og the rest is history. I dag der er vi faktisk en af verdens 15 største leverandører af Universal Robots, og har brugt det i en vid udstrækning af industrier. Men det var rent tilfældigt. Havde han ikke gået ind ad døren og spurgt, kan I hjælpe med at lave den her skruerobot, så vi aldrig nogensinde endte i robotteknologi. Jeg vidste heller ikke, hvad jeg skulle, og så gik vi ind i gymnasiet og sagde, at matematik og fysik, det var man god til. Sådan, okay, hvad skal vi så? Og siden jo mere jeg sådan, har kigget ind i det, så det er meget det der med, at det er fordi, det på mange punkter er nemt at forstå.
at så er der noget, og så kan man tegne ind i computeren, og så kan det komme ud af computeren, og så er det her. Og så kan man virkelig, det kan man forholde sig til, ikke? Altså det er sådan, på den måde, så er det enormt nemt at forholde sig til ingeniørfaget. Så er det noget mere kompliceret end det nogle gange, og så nemt er det ikke altid. Men sådan i princippet, der, det er også de opgaver, jeg bedst kan lide at lave. Det er egentlig de der, hvor man sådan, så ting, man kan holde i hånden. Fordi det er sgu nemt at forstå. Det er det der, vi snakker om lige nu. Det er ikke så meget andet. Og det kan jeg nok godt lide, den der sådan skaber glæde på en eller anden måde, ikke? Jeg hedder Christine, og jeg er 31. Jeg arbejder som projektingeniør hos Dansk Ingeniørservice. Jeg laver jo alt muligt. Det der ved, at man er projektingeniør, det betyder, at jeg hjælper alle mulige forskellige kunder, der kommer ind ad døren, ligesom der kom nogen ind og skulle have installeret en robot. Og så arbejder man for dem, nogle gange ude hos dem, og nogle gange har de et projekt med, der siger, jeg har brug for, at du laver det her, så kommer det med en specifikation, og så skal vi ligesom aflevere det tilbage, der er færdigt. Men det er, jeg har været i store virksomheder med mange, mange, mange tusind ansatte, og også ned til små virksomheder, hvor de kun er 40, og så sidder man derude og skal være med i det. Og på alle mulige sådan, forskellige projekter. Det startede med, at jeg gerne ville være automekaniker. Og så prøvede jeg det i erhvervspraktik, og ja, det var fint nok. Og så tænkte jeg, der må være noget, der er federe, og det må være at være med til at designe. Måske ikke lige skrive hele listen ned, men i hvert fald være med til designkomponenterne og designflyd. Så det var egentlig det, der fik mine øjne op for maskiningeniøruddannelsen. Så det har egentlig været en drøm om at lave fly. Og nu laver jeg så vindmøller, men jeg vil sige, der er rigtig mange komponenter, der går igen. Jeg hedder Mikkel, er 30 år, og jeg arbejder som aerodynamik- og lastingeniør hos Vestas. Jamen i min afdeling, der sidder vi og kigger på, hvordan skal møller se ud om 5-10 år ude i fremtiden. Det der med, når du bliver fremstillet nogle ting, man har været med på, og sådan, så det er sådan virkelig, der bliver man virkelig sådan stolt. Altså, det er sgu fedt. Det er, lige nu der kører vi de her nogle vindtunnelforsøg over ved DTU i Risø. Og det har jeg egentlig forberedt det sidste halvår på det koncept, jeg arbejder på. Og det har godt nok været uvirkeligt for mig længe, at det har været inde i, det har så været 3D-tegnet i 3D-programmer sådan. Og så har jeg simuleret noget aerodynamik på det og sådan noget. Men det der med, at når man lige pludselig ser det i virkeligheden, og der er blevet brugt så mange penge på den her testopstilling, og sådan, så tænker jeg, hold da kæft, det er sgu alligevel vildt nok, at de tør stole på mig med så mange penge. Jeg synes i hvert fald hurtigt, da man kom ud, faktisk allerede i mit praktikforløb, der var det vildt meget ansvar, man hurtigt fik. Hvor at de kigger på en sådan ude i produktion for eksempel. Der var jeg ved LM Windpower i vingeproduktion, så kiggede de, ja, det er dig, der er ingeniøren, du må vide det her. Hvad er de gode grunde til, at maskiningeniøruddannelsen også for kvinder? Det tror jeg er det her med, at, altså, at man kan lave så mange forskellige ting, og jeg tror, at det ikke er... Ja, jeg ved ikke, hvorfor der ikke er nogen. Det er nok det, der er svært for os at svare på, fordi sådan et, jeg forstår godt, hvorfor vi er her. Og der, jeg laver ikke kraner eller sådan... Det er sådan som om, at man skal have sådan et eller andet, at man synes, kraner er helt vildt fedt, men det er sådan, så fedt synes I altså heller ikke, kraner er, hvis vi bare lige skal have lov til at sidde her. Ikke? Det var sådan, der er ingen af jer, der har sagt, kan vi elsker kraner. Jeg har heller aldrig snakket med på de der biler og sådan noget. Der nej, ikke, nej, du har heller ingen biler. Det er jo fair nok, ja. Det der nogen der gange. Altså, jeg ved ikke, om det bare... Ja, det synes jeg faktisk er svært at sige. Det er jo lige så meget for kvinder, som det er for mænd. Ja. Man kan lave kraner, hvis man synes, at det er det fedeste i verden. Jeg tror, man kan også lade være. Jeg tror, det var et kæmpe tab for os, synes jeg, fordi min årgang havde ingen kvinder. Mm-hmm. Og det var et tab for os. Jeg tror generelt, at de tekniske fag, maskiningeniører i særdeleshed, har simpelthen været for dårlige til at sige, hvad er det egentlig, der er formålet med det, vi laver. Altså, du nævner kraner. Ja. Vi laver sgu da ikke kraner, bare for sjov. Altså, vi gør det for, at vi kan installere grøn energi. Vi gør det for, at vi kan... Altså, hele det her formålsdrevet aktivitet, det har vi glemt i kommunikationen af, hvorfor man skal være maskiningeniør. Så det bliver lynhurtigt sådan noget med jamen, hvorfor gør vi det? Det er fordi, at tandhjul er fede. Nej, det er det ikke. Nej, så det er ikke vi har glemt, hvorfor at det rent faktisk er vigtigt at være det. Og der tror jeg også bare, at der må os mænd også se ind af, at vi er lidt mere primitive.
vi kigger oftest på og siger, okay, men tandhjul er rent faktisk fedt. Altså, der er lige en evolventekurve her, det er sgu da meget fedt. Hvor det i hvert fald er mit indtryk, at kvinder i højere grad lige har blikket rettet lidt mere mod horisonten og siger, hvad er det egentlig for et dybere formål, der er fortjent her. Mm. Så jeg tror, at hvis man kan få det med ind i maskiningeniørstudiet, så tror jeg også, man vil se, at der kommer flere kvinder ind, fordi vi har faktisk noget at byde ind med. Jeg tror, vi har fået det, vi skal bruge i dag. Hvad vi skulle tage? Vi skal igen til en kort tilbage.